Velkommen til Radio Hankat. Today's best music mix. Free radio. God radio uden kvinder. Sponsoreret af Kanal 6. TV og film for mænd. Velkommen til Radio Hankat. Jeg har i dag inviteret to politikere, Mikkel Kloge Aasen og Jens Jernhov. Ja, fair. Vi skal i dag debattere velfærdsstaten og dens problematikker. Mikkel, vi starter over ved dig. Hvad er det, du mener, der er den helt store problematik? Jo, men det er jo det, at vi står for en demografisk udfordring. Nemlig det, at vi har et større antal ældre end, end vi har unge arbejdere, som kan tjene velfærdsstaten. Vi har simpelthen ikke nok unge, der kan arbejde og betale skatter og hjælpe til øgelsen af velfærdsstaten. Vi kan simpelthen ikke opretholde velfærdsstaten. Vi kan simpelthen ikke oprette velfærdsstaten, sådan som det ser ud nu, på grund af den store byrde, de ældre er. Der er simpelthen uligevægt i systemet. Jens, hvad er så din holdning? Jo, ser du. Vi mener jo som sådan også, ja, at velfærdsstaten er meget presset. Og jeg mener at helt klart, at den eneste måde, hvorpå vi kan bevare velfærdsstaten, det er ved en reduktionsordning. Blandt andet har vi tænkt os at udlicitere en hel del opgaver til det private og indtil brugerbetaling. Og så har vi et nyt smart ord, empowerment, som vi har tænkt os at indføre i stor stil. Og det er vi også mener, det er den eneste måde, hvorpå vi kan redde dette samfund. Og det mener du simpelthen, det er velfærd? Det er den rigtige løsning. Hvad har du tænkt dig? Hvor skal vi lige pludselig få flere folk fra? Vi ønsker, at der skal være en øget, befolkningsvækst. Tilvækst. Ja, men hvordan vil du få det? Ja, Det går jo tilbage i Danmark. vi ønsker, at øge indvandring i Danmark. Gør det mere attraktivt at arbejde i Danmark. Indvandrere. Ja, Hvad skal de tilbyde Danmark? der er mange, indvandrere, de kan tilbyde kvalificeret arbejdskraft, som ikke er tilgængelig her i Danmark. Og på den måde, så kan vi, øge, arbejdsmarkedet. Altså, jeg mener helt klart, at indvandring absolut ikke er nogen fordelagtig måde at gøre det her på. Vi går altså ud for brugerbetaling som den absolut bedste ting. Og udlicitering til det private. Men det du kalder velfærdsstat, det kalder jeg hver mand klarer sig selv. Det er også helt klart den bedste. Så lærer hver mand at klare sig selv. Men så har vi jo ikke længere en velfærdsstat, hvilket er det vi begge to prøver at bevare. Er det ikke sandt? Jo, vi vil prøve at bevare den. Bare i mindre forstand. Vi gider ikke at have så stor en velfærdsstat. Hvad skal der så skæres i? Vi har for eksempel tænkt os at indføre brugerbetaling på lægebesøg, biblioteker, hospitaler. Men det er jo en væsentlig del af den velfærdsstat vi har i dag. Det er jo det vi prøver at redde. Men det behøver man absolut ikke at redde. Vi mener det er meget vigtigt at vi får brugerbetaling, fordi det er alt for dyrt. Hvad skal de gøre? Hvad så dem der ikke har råd? Hvad skal de gøre? De kan få eventuelle tilbud, hvis de virkelig har behov for det. Dem der har mest behov for det. Men vi mener altså ikke at det skal være en universel gode til alle. Du kan få tilbud, for de skal vanker som du har. Alle de rige, de går over sig. Seriøsitet! Ja, undskyld. Ja, vi mener også, at det er en god idé at generelt bare udvide arbejdsstyrken. Og det kan vi gøre ved at ændre på det spænd inden for den arbejdsklasse, vi har i dag. Altså ved at hæve pensionsalderen. Og den måde få flere i arbejde. Ja, men det er jo ikke en særlig langsigtet løsning. Den holder ikke i længden. Det er vi også godt klar over, men indtil vi finder en bedre løsning, så er det her det bedste forslag, vi har. Og hvor vil du få pengene fra til øget integration også? Jamen altså, hvis det kommer til det, så kan vi blive nødt til at hæve skatterne en smule. Jens Jernhår, er du okay? Ja, undskyld. Jeg fik et mindre slagtilfælde. Hæve skatterne. Det er langt væk. Puha! Nej,
Det er brugerbetaling. Det er Det er udlicitering. en lappeløsning. Det er en lappeløsning. Det er en midlertidig løsning. Okay? Vi kan ikke leve med lappeløsninger. Nej, præcis. Det er derfor, vi bliver nødt til at have mere tid. Vi bliver nødt til at have mindre tid her. Altså, prøv at system sammen. Ja, vores løsning virker med det samme. Den er langsigtet. Det er ikke velfærdsstat. Det er ikke det, vi prøver at redde. Vi prøver at redde det, vi har i dag. Det folk gerne vil have. Det behøver vi ikke. Ændringer. Skal ikke være så konservativ. Dem har vi nok af i forvejen. Men hvad, hold din kæft, din DF'er. Prøv lige at høre her, okay? Vi har også andre forslag. Vi mener også, at vi kan forbedre uddannelsessystemet. Og få, de unge hurtigere ud, eller igennem uddannelsessystemet og ud på arbejdsmarkedet, ikke? Så de kan tjene nogle flere penge, som kan opretholde velfærdsstaten. Sådan som vi kender det i dag. Ja, men jeg synes simpelthen, at vores udgifter er alt for store. Vi mener måske, man i stedet burde gøre folk bedre til at tage vare på sig selv. Vi vil have noget empowerment. Empowerment, ja. Vi vil have, man skal styrke folks evne til at handle selv og sørge for sig selv. Vi vil have nogle besøgsvenner og nogle omsorgsgrupper og en masse andet frivilligt arbejde, som skal tage nogle af de opgaver, som velfærdsstaten normalt gør. Det er empowerment. Det er menneskerne. Det er fandme ikke velfærdsstaten. Hvem skal så tage det? Hvem skal have ansvaret for de her grupper her, du har tænkt dig at opføre? Hvem tager ansvaret for det? Ja, Hvor skal de penge komme fra? jamen det er jo den enkelte borger, der selv skal have de penge. Så du vil omdanne det til det, vi kender fra Tyskland? Eller Ja. hvad? Deres system. Måske mere, ja. At de unge, de skal tage sig af de ældre. Nej, det lavede vi private virksomheder om. Så de private virksomheder, de skal tage sig af de ældre. Ja. Jeg tror, den er kørt lidt af sporet, så vi slutter den her. Nej, jeg vandt vel den her. Hvad siger du? Hvad? Hva? Så, Ja, jeg altså, tror, var det mig, der vandt? vi har mange bedre i det her. Jeg tror, vi slutter fra nu. Vi vil lave huller i hver 10. kondom. Ja, og sætte straffen ned på drab af folk over 70 år. Ja, og højere straf på dem under 70. Ja, præcis. Ja. Og hvad hedder det, eftersyn Det på er fanden det kondomer med det og her så at gøre. videre. Jamen, så får vi færre ældre. Ja, og flere unge. Ja. Ja, okay. Ja, og pornotilskud. Ja, og seksualundervisning allerede i 0. klasse. Ja. Jeg tror, vi holder den fra nu. Nå. Vi afslutter nu denne udsendelse her på Radio Handkat og vender stærkt tilbage næste uge, hvor vi vil debattere et nyt emne, nemlig hvorfor kvindelige statsledere er en dårlig idé. Jamen vent, Today's best music mix. Free radio. Sponsoreret af Kanal 6. TV og film for mænd.